stærkeste i verden. Vi kan springe højt og danse hele dagen lang. Rasmus han kan mose, og vores Lukas han kan græbe. Lærke Jakob danser, og Margrethe tørsker hår. Og vi lærer de nyeste trin. Står en stråle af sol, lysker ind. Og vi spiser lige hvad vi vil. Så vores sixpack den kan komme til. Vi skal lære vores show. Vi er på træningslejr. Det er rimelig slæg, og vi er stærke hver især. Løfter tunge vægte, mens vi smadrer vores max-test. Med jer til take-off, for vi er skåret i granit. Når vi lærer de nyeste trin. Står en stråle af sollys herind. Og vi spiser lige hvad vi vil. Så vores sixpack den kan komme til. Yeah!